hinanden. De kan bare fortælle os, hvad er det for et køn, og hvad er det for cirka for en alder på de personer, der kommer forbi skærmen. Så reklamerne på sigt kan matche vores individuelle ønskesedler endnu bedre. Og ud fra det kan vi så sige, at på de her skærme vil det give mening at have nogle budskaber til forretningsfolk eller til private. Der går dog noget tid endnu, før skærmene kan skifte efter type. Det er smart, men reklamer er ofte noget, man prøver at overse, i hvert fald for mit vedkommende. Der taler om digitale skærme med små kameraer, der gør det muligt at målrette reklamebudskaber på en ny måde. Kameraerne screener nemlig dem, der går forbi, og det betyder, at den reklame, der toner frem på skærmen, vil passe til personens køn og alder. De nye skærme fik en lidt blandet modtagelse, da vi var i lufthavnen i dag, og fik et par kommentarer. Det bryder jeg mig ikke om. Hvorfor ikke det? Nej, jeg kan godt lide min privat. Så jeg ikke bliver brudt på denne her sæson. Jeg har ikke et stort problem med det. Det er klart, at det selvfølgelig bliver de kan ikke løbe om hjørnet med os længere, men jeg ser ikke det store problem i det som sådan. Det gør jeg ikke, fordi vi har set det på internettet i rigtig, rigtig lang tid, så det er jo ikke noget nyt. Og sådan, man kan sige, det er bare det fænomen, der nu er udbredt nu til den daglige hverdag her også, ja. Men er det grænseoverskridende, at den tegner en profil af dig og ligesom prøver at finde en reklame, der lige præcis passer til dine behov? Nej, så slipper jeg at få undertøjsreklamer til kvinder og sådan noget, så man kan sige, så får sorteret det kedeligt fra. Også endnu mere. Det er jo fremtiden. Det er jo meget smart. Små kameraer vil nemlig kunne skelne passagertyperne fra hinanden.